Vi skal finde frem til en formel, som beskriver afstanden mellem et punkt og en plan. Her har vi et tridimensionelt koordinatsystem. Vi har en plan, som vi kalder alfa, og som defineres ved denne ligning ax plus by plus cz plus d er lige med 0. Og vi har et punkt P med koordinaterne x1, y1, z1. Planen har en normalvektor n, som har koordinaterne a, b, c. Og så vælger vi et tilfældigt punkt P0, og så kigger vi på vektoren P0P, og den har koordinaterne x1 minus x0, y1 minus y0 og z1 minus z0. Denne vektor P0P er interessant, fordi længden af dens projektion på normalvektoren, denne projektion kalder vi q, og længden af q er lig med afstanden fra p til alfa. Så vi har den, for at finde længden af q, bruger vi den generelle formel for længden af en projektion. Her har vi den generelle formel, for eksempel for projektionen af længden af projektionen for af b på a. Så har vi prikproduktet af vektorerne af b divideret med længden af a. Og det vi gør, det er, at vi tilpasser denne formel i vores situation. Vi indsætter de værdier, som vi opererer med i det her tilfælde. Så længden af q er lig med prikproduktet af P0P, prikproduktet af P0P med normalvektoren, divideret med længden af normalvektoren. Så vi indsætter værdierne, koordinaterne for P0P her, og dem laver vi så prikprodukt med koordinaterne fra normalvektoren, ABC, og det dividerer vi med længden af normalvektoren. Så når vi frem til det her udtryk, fordi vi ganger for eksempel her a med x1 minus x0 og b med y-koordinaterne og c med z-koordinaterne, så ender vi med det her udtryk. Det vi gør så, det er, at vi ganger parenteserne ud, så får vi det her udtryk her, og det der sker mellem det her udtryk og det her, som vi kan se, så forsvinder det her led minus ax 0, minus by 0 og minus cz 0, og det gør det, fordi vi har ligningen heroppe. Det vi gør, det er, at vi isolerer d, og så ender vi med udtrykket d er lig med minus ax, minus by og minus cz. Det er så de samme værdier, som vi har her. Minus ax0, minus by0 og minus cz0. Og dem erstatter vi så med d, da det er lige med hinanden. Og hermed er så formlen for afstanden mellem et punkt og en plan bevist. Ja.